Hej alle sammen, mit navn er TNT, og velkommen tilbage her til Hearthstone 10 wins plus. Efter vores monumentale failure her den anden dag, så lad os se, om jeg kan klare det bedre med det her dæk. Det er sjovt nok også et warrior dæk. Jeg ved ikke, hvorfor det lige er dem, som jeg kommer langt med, men jeg har problemer med shamans og paladins, som man kunne se sidste gang, hvor jeg ikke nåede 12 wins, men kun nåede 11. Den her gang er det ikke gået helt så godt. Jeg har tabt til en shaman igennem draft, eller igennem de der op til 10, så jeg er kun på 10-1. Og lad os se, hvem vi møder, som også har 10 wins. Selvfølgelig en shaman. Ja. Okay. En ret god starthånd, i hvert fald. Problemet med det er faktisk både... Alle dem, der har sådan active abilities, de er som regel bedre i arena. Active abilities, det er dem, der rent faktisk får noget ud på bordet, eller kan gøre noget ved bordet. Warrior, han har den der to armor thingy, og den er ikke voldgod. En shaman til gengæld, han kan få fire forskellige slags totems. Det er lidt tilfældigt, hvad han får, men alle er på den ene eller på den anden måde gode. Og det samme med mages, der kan pinge en ting, inklusiv deres egen creatures, for at invade dem. Enrage dem, og så paladins, der kan få en 1-1 ude, så selvom man er sådan, ikke har noget godt i hånden, så kan man i mindst få en 1-1 ude. Jeg bliver nødt til at nakke den der. Her er knife jugglers, specielt når det ikke er min egen. Hvad så, Mr. Big Frankie? Okay. Har du rent faktisk draftet et overlord deck? Eller et overlord deck, lad nu være med det der crap. Tak. Det var irriterende. Ja, jeg bliver nødt til at nakke. Hvis han er kommet så langt her, så tyder det på, at han har en masse overload. Så de der 4 damage, det gør ikke. Det gør ikke så meget. Eller have board control, og så sørge for, at den ikke kommer helt ud af kontrol, den der. Og han har en rimelig god hånd stadigvæk, men han smider godt nok nogle ting, der er meget trælse, synes jeg. Questioning Adventurer. Det kunne godt blive spændende, hvis ikke han har en heks eller et eller andet. Jeg gider ikke rigtig nok hans Twitter, fordi det er der ikke rigtig nogen grund til, at jeg går ud fra, at han selv løber ind i en af mine creatures. Og hvis du ved, som udgangspunkt, hvis du ved modstanderen, han vil bruge hans monster til at trade med et af dine monster, så er der ingen grund til, at du gør det for ham, så kan du lige så godt få det skadet ind på ham, som du nu kan. Så se der, yes, sådan der. Men han gjorde det i en rigtig rækkefølge i det mindste. Han trækker et kort, før han gjorde noget andet. Hvad fik du så? Du har 5 kort. Jeg har faktisk flere kort end ham lige nu. Jeg ser, hvad jeg mener med de totems. Lorte taunt. Hvad så, kammerat? Hvad er det? En heks på en træ... Okay. What? Hvad fanden var det? Jeg kan ikke bare smide min Stormpike Commando ud. Nej, det skulle jeg åbenbart ikke. Min Questing Adventurer, og så min Scarlet Commander. Det så kan jeg få ham op og blive en 4-4. Hvad så, Big Frankie? What you gonna do? Healing Totem. The bane of my existence. Hader Healing Totems. Specielt hvis han får sådan taunt op, og bare mega svært at komme hjem. Jeg har godt nok 7 damage ud lige nu, og potentielt 9, fordi jeg kan få et våben fra min Awazi Weaponsmith. Så det burde være okay, men han har også den der lightning thingy, kan de have det her nede? Ja, så shamaner har en hel masse lightning. Specielt, hvad er det? Det er ikke chain lightning, det er, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. What? Du bruger en earthshock på den?
Okay, jeg vil nok have brugt den på min questing thingy, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, den nakkede godt nok min Scarlet Crusader, fordi den sejler så først, og så gør en skade. Men min questing, den kan blive noget mere farlig, end den der Scarlet Crusader nogensinde kunne komme til at blive. Skal vi ikke lige ud af hans bord, så? Hvis der er nogen derude, der ikke ved, hvad Christian Adventure gør, så får han +1/+1 hver gang, jeg spiller et kort. Hvis man ikke skulle have regnet ud endnu. Så han bliver bare ved med at blive større og større og større, hvis ikke man gør noget ved ham. Og indtil videre, så er han en 5-5, men han har haft en heks, og han har også haft en silence. Det skulle nu være meget, hvis ikke han har fået flere, specielt når han er kommet så langt, som han er kommet. Hvad så? Hvad smider du i hovedet på den? Du fryser den! Det er en lille lort. Jeg kan fjerne den der frost elemental. Og faktisk holde min aggressive versus midt i livet. Nej, det kan jeg ikke, fordi den gør kun 2 skade, det er rigtigt. Men ja, så kan der gøre 2 skade på ham i det mindste. Og jeg har også en Arknight Reader, som jeg kan smide bagefter. Og hvis ikke han trækker noget til at ligesom gøre et eller andet ved min questing adventure der, så begynder han snart at tage rimelig meget skade. Hvad så, Big Frankie? Hvad lægger du ind med? Flere totems. Det der trælsøgt totems, der man bliver ligesom nødt til at slå på dem, og det er damage, som der ikke går til ham. Men går til totem i stedet for, fordi det kan være specielt, når han får de der tårn totems. Dem bliver man nødt til at slå på, men dem bliver også... Hvis nu han har sådan noget der, for eksempel Lightning Storm, det er det, den hedder. Så kan han næsten rydde mit board. Han har stadig 3 mana. Har du noget, der kan nakke min questing adventure? Skal forbandelsen fortsætte, TNT må ikke komme op på 12 wins. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre, uanset hvad jeg gør. Så taber jeg altid til, ja, almindelige tilfældigheder, og bare både mig, der spiller dårligt, og modstandere, som rent faktisk ved, laver. Hey, den er stadig live. Godt så. Hvad er mest smart her? Jeg tror en Rampage. Rampage er sjov. Så bliver det lige pludselig. Problemet er så bare, at alle mine i min ace stort set ligger i 1K lige nu, og det er den der Christening Adventure. Men hvis han kunne have gjort noget ved den, så tror jeg, at han havde gjort det i nogle af de andre ture. Så jeg er sådan rimelig, medmindre han topdækkede et eller andet, han kunne bruge, så tror jeg, at jeg er sådan rimelig safe. Fordi hvis han havde en heks eller en silence, så havde han brugt den på den for 2-3 ture siden. Så lad os se, ellers så er han død næste tur, hvis ikke han kan gøre noget ved det der. Hvad siger du, Big Frankie? Han er i tvivl. Det tyder godt. Jeg vil lige tjekke, hvor mange kort han er tilbage. Det skulle være meget, hvis ikke han havde nogen fire eller venstre til os, men det er ikke nok. Ja, jeg har 15 skade derude. Og selv hvis han nakker min Abomination, så gør den 2 skade til ham, og så har jeg også min Arknight Reaver. Så jeg burde have den her. Ja, kom nu i gang, kammerat. Hvad så? En kobra. Ja, den kan jeg ikke angribe med sammen. Har du tårn til den? Får du en fucking skød tårn totem? Nej, det gjorde du ikke. Huha. Hader det der, Angie. Hvad så? Ah, okay. Han har altså et meget godt dæk. Jeg tror bare, jeg var sådan lidt heldig. Men succes! Woohoo! Yay! 11 wins! 11 wins! Er det den her gang? Er det den her gang? Kom, går vi hele vejen? Måske, måske ikke. Jeg tvivler stadigvæk. Men jeg forsøger i hvert fald mit bedste. Og så må vi se, hvad der sker. Bye bye!